som lavet sådan en video. I dag skal mig og Nora spille Fortnite. Vi har sådan lavet en anden video. Men vi skal have en challenge. En challenge i dag, hvor vi kun må bruge epic våben. Så... Men jeg tror også, der er epic sniper. Ja, det er der. Skal vi også play? Ja. Og så vender vi lige tilbage, når det er, vi er kommet ind i game. Så er vi kommet ind i game. Men det her, det er ikke helt epic. Det her, det er en epic, jeg bruger. Jeg må godt bruge... Jeg vil ikke have inde i gamer. Ja. Men ikke helt inde i gamer, men... Nej. Men hvad fanden gik Laura? Ja. Hvad fanden gik Laura her? Sådan, okay. Vi er i gang nu. Der er 100 mennesker tilbage. Hvad? Der er 100 mennesker tilbage. Okay, jeg skal lige prøve at se, om jeg kan lande på noget godt. Der er en luftballon. Jeg kan lande på. Men jeg ved ikke, om der Og hvem er vi hjemme hos lige nu, Emil? Jeg er hos dig. Ja. Og vi spiller på min account. Ja. Så er det simpelthen ikke min. Nej, ikke lige hans i dag. Der kommer flere videoer med min i hvert fald. Ja. Og så er der en fra min klasse, der også har en YouTube-kanal. Han siger, at I skal abonnere til ham, men det er sgu ikke. Nej, det er løgn. Okay. Husk at subscribe og like til hans kanal. Okay, så tager ham der sådan bare i min luftballon. Ej, jeg er sgu ikke ked af. Og ham der har held. Nej, det er ikke en epic. Er det? Nej. Nej, bro. Jeg må kun tage epic, jo. Ja. Fuck. Ja. Jeg hader det. Jeg er ikke engang... Det her. Men loot må du godt tage. Det er en epic. Nej, det er rare. Ja, det er lige meget. Ja. Jeg må godt tage rare. Jeg må godt tage healing. Ja. Det her. Det er ikke en epic. Nej, det er kun det lille, Emil. Ja, det er lille. Fuck. Der er altså ikke noget lille. Hvis der ikke er noget lille, det er ikke nogen kan ikke engang den jo. Og når du dør, så er det mig til at spille. Nu skal jeg lige finde det sted, hvor der er luftballon. Skal jeg lige have den. Nej, det er ikke den. Nej, det er ikke den. Jeg er ikke så god til at spille på en PlayStation, jeg vis. Det er sgu da det, du plejer. Det er en Nintendo. Er det en Nintendo? Ja, det er en PlayStation. Jeg troede, du spillede på PlayStation. Nej. Det skal vi forstå. Fishy. I'm not playing so fish on me. Der kunne godt være noget epic dernede, måske, Emil. Damn! Bro. Væk, løb dog. Det kan jeg ikke nu. Du kan godt slide. Så mister du ikke så meget. Han er bag dig. Det skal du godt. Det er lort. Jeg får en dårlig. Lige nu Nej, det er bare en svær challenge. Altså, Ja, jeg er ikke god til sådan nogle chancer. byg, hvis du kan det. God til at bygge. Ja, du. Nej! What? De havde roomie svær. Nå, så vender vi lige tilbage, når det er mig, der er kommet ind i game. Nu har Emil bestemt, at det skal være rare, men nu er det mig, der spiller. Fordi der er ikke nogen, jeg kan ikke finde nogen, der er ikke nogen så meget epic. Nej. Det er der, men det er ikke Men så meget. ikke til at starte med. Så når man prøver at lede, ja, så er det... Nej, og det er hende, der med sværet der, bro. Det er fandme også svært. Ja, men det der roomie svær, hun kom bare bag os lige pludselig. Ja, hun er fandme også. Så hun overlever. Ja. Det er lidt spændende, når han kommer på bussen. Så er han kommet på bussen. Hvad siger du sådan til det? Ja, jeg tror, at jeg lander... Jeg filmer lige sådan her firkant. Der. Det tror jeg. Jeg filmer sådan lidt firkant. Sådan her. Fordi jeg filmer lidt nemmere. Sådan, du kan se. Nej, ved du hvad, jeg lander i den der luftballon. Og så går jeg derhen bagefter. Ja. Er det ikke en god nok idé? Jo. Nej, jeg tror ikke, jeg når at lande på luftballonen. Jo,
Prøv. Jo. Nej. Jo. Det gør du. Det er du først. Så godt. Nu får han ikke bag her. Ja, det er rare. Den får nu. Ja, tak. Jeg har en sniper. Ja, tak. Er den rare? Ja, det er den. Nej, de her må jeg ikke bruge. Det er lige meget. Nu har jeg brugt dem. Prøv at se. Fuck. Hvad er det overhovedet? Det er den deroppe. Det er i den nye update, så hvis man skyder på den deroppe, så kan den der store en skyde på os, og så dør vi så på et skud. Okay. Ja, vi skal lige... Hej, velkommen til min YouTube-kanal. Har jeg lukket røven? Hold nu kæft, Freja. Nå, hvad? Må jeg tage det der? Ja, det får du lov til. Det får du simpelthen lov til. Han får lov til det der. Prøv her. Bare gå hen. Hun har ikke en chance, men synes man har ikke en chance med den der. Hvis måske kunne se i sidste game, jeg havde ikke en chance for den der. Vi skal også snart ud af kage. Ja, det må vi lige vente med. Hvad er det der? Ja tak, Nora. Hvad sker der lige for alt det blot loot, jeg får? Sniper og AR og... Prøv at se de gode loot, den har her. En AR simpelthen. Og en sniper og dem der. Hvad gør den her? Det er ikke de der granater, nogen. Healer de? Ja. Fucking nice. Jeg kan sgu da ikke se noget. Ja. Pick up. P-C-K. Pick up. Pick up. Jeg har allerede 3 Juice. Der er en der. Nej. Jo, det var der. Men han fløj over på luftballonen. Fik du ham? Nej. Jeg ramte ham. Ikke. Men Det er lidt sygt, at man får det her ja. svært. Men det er fra Golden. Nej, det er fra Cake Pop Demon Hunters. Nå ja. Ej, fuck K-pop. Fuck, jeg hader K-pop. Det er det værste lort. Forstår I mig? Skriv lige ned i kommentarer, hvis man kan. Om I godt kan forstå, at jeg... Prøv at skrive, om I, hvis man kan, om I hader K-pop. Demon Hunters. Ja, det er det værste. Jeg kan ikke lige samle. Going up, og se man. Du kan ikke lige sange her, og så begynder du at synge. Det er bare en lortesang, det der. Golden. Kom nu lidt. Nu er jeg fuld liv, tror jeg. Så der var det bare komme en headshot af mig bagfra. Og hun var det ikke. Jeg skal ikke danse. Dun. Keep it up. Shit, man kan hoppe højt. Keep it up. Jeg har aldrig haft det her. Jeg har aldrig spillet i den nye sæson. Her. Har du? Ja. I den her? Jeg prøver at have sværet med, jeg tabt. Jeg blev helt sjovt. Ej, fuck man nederen. Ja. For jeg stod på en luftballon, og så... Og den anden, der også lige stod på en luftballon, og lige helt sjovt. Damn. Nej, du kan ikke dø der. Jeg bruger ikke så meget de der lille... Du må ikke bruge den der. Hvad? Det er ikke real. Drenge, der er kage. Ja. Vi filmer lige. Vi er lige i gang med YouTube. Kan man ikke pause det? Jo, men den går bare ud, og så skal man starte helt forfra. Hvornår kommer I ud så? Efter. Og er det 2 minutter, eller? Lige nu er på 9 minutter. Ja, det er vist også langt nok, fordi der er ikke nogen, der gider se så meget. Jo. Jo, jeg gider det. Julex og dem. De filmer det meget. Ja, det var lige min moster.
der er ikke så mange tilbage jo. Nej. Der var en derovre. Og bakken. Prøv at tage snart. Sigt. Der var bare en, der løb. Kunne se. Men jeg er lidt ned igen. Og det var den anden vej. På den anden side af bjerget. Hallo, prøv at se, der var også et her, men det er mit. Jeg tog bare lige det nye. Diana, hun er lidt sur. Ja. Ja, hun er ikke sur. Hun siger bare jo. Ja. Der er en bil. Det er hun. Han ramte det ikke engang. Men han har da også været, har han ikke? Det var mig. Jo, han har sgu også været. Nå, den var bare skudt. Den der, hold da kæft en god. Men jeg døde til den. Nej, jeg må jo ikke tage den. Nej. Fordi det er jo en epic. Den har fuld. Hvorfor brugte han ikke den? Ja, den. Hvorfor brugte han ikke den til at hele? Du kan blive usynlig med den der. Jeg ved det. Nå ja. Jeg har 27 tilbage, det går godt og hurtigt. Skriv lige ned i kommentaren, hvem der er bedst til Fortnite. Af mig og Emil. Ja, jeg har spillet længst tid i hvert fald. Ja. Hvad for Men det er fordi, han har sværet jo. Ja. Og det var også for Og mig. Emil, han spillede jo også... Jeg spillede. Jeg burde faktisk at kunne få kills. Men det kunne jeg ikke, fordi jeg kunne ikke finde nogen Hvad er det epic. her? Det der. Hvad gør den? Prøv at kaste den. Nej. Når det er de der cake pops, så kan der ikke skyde folk. Så skal man ind i den. For... Ej, den. Det er den. Den sang. Fuck, jeg havde den. Men hvis den anden også går ind i den, der kan det godt skyde. Og ramme. Ja. Og der er 23 tilbage. Det er fint nok. Tror I, jeg kan vinde? Ja. Skriv lige i kommentaren, hvis I tror, jeg kan vinde. Ja. Og jeg er også lidt yngre end Emil. Du Ja. er 11, ikke? Ja, du er hvad? 9. Ja. Men han er større end mig. Tæller jetpack. Nej. Så den må jeg godt tage. Det er det. Get out of my Get out here. ass. Jeg lander lige her. Og så sniper jeg. Jeg tænkte lige, at der er 5 tilbage. Men det er det ikke. Det er bare 5 kills. Han er der. Der er nogen, der fighter. Jeg elsker, når andre fighter. For så kan jeg gå i dem. Der er en der. Hvorfor lægger mit tårn? Altså, hvorfor lægger du mit tårn lige der? Hvis jeg ikke havde fløjet væk, havde jeg blevet dræbt. Ja. Hvad er det der? I morgen så er den her video mange visninger, tror jeg. Jeg ved det ikke. Jeg har også tænkt på, hvor mange der ser min video egentlig. Og hvor mange der har fulgt med. For jeg har i hvert fald ikke lavet det i mange år. Eller jeg har lavet en YouTube-del. Sidste år, jeg begyndte sidste år. Så hvordan er det så år? Jeg vidste. Nok kun et år. Damn. Du får længe. Nå, der er en boss. Ja. Prøv at kigge på maden. Ja. Men han skal du vel ikke hen til? Nå, han er med dig. Okay.
Han tænker på dig. Hold da kæft. Prøv at kigge den bygning, de har lavet derovre. Han er der. Det er ham, der bygger. Han er bossen. Ja. Kæft, han er god til at bygge egentlig. Hvis I to der er ham der, er det bossen? Det er det ikke. Er det? Nej, du døde! Hvordan? Du hopper ned. Fuck. Nå, vi ses. Husk at subscribe. Ja. Ses.